bor i Danmark, men begge deres forældre er islændinge. Og nu kigger jeg lige ned i min kort, fordi de har boet i 6 forskellige lande, taler 5 forskellige sprog, og så er de fra en søskendeflok på 8 børn. Hold da op. Pigerne, de har sunget og spillet musik hele deres liv. Og det kan man tydeligt høre, når de laver musik sammen. Og de kalder deres musik for pop med nordisk nostalgi. Det er fyldt med harmonier, der fungerer som en slags magi i deres musikalske udtryk. Deres navn betyder ø på islandsk, så tag med på ø-tur. Sangen hedder I Was Gonna Marry Him. Byd hjertelig velkommen til Aya. Med at få slået navnene på plads. Ja, jeg hedder Brynja. Brynja og? Og jeg hedder Sara. Helt perfekt. I stiller op med sangen I Was Gonna Marry Him. Kan I ikke lige sætte et par ord på den her sang? Jo. Jamen, vores sang I Was Gonna Marry Him, den handler om at stå sammen, og at man altid kommer meget stærkere på den anden side, efter man har været igennem noget svært. Hvad kan vi forvente på scenen? Kan I løfte lidt af sløret for, hvad der kommer til at ske, eller er det en hemmelighed? Altså, det er en hemmelighed, men der, vi tænker, der vil ske noget magi. Noget med vores harmonier og måske lidt røg og ja, en historie i hvert fald. Vi vil gerne fortælle vores historie. Helt her til allersidst, hvad håber I på at få ud af at være med den 11. februar? Vi håber på en fedeste oplevelse med de mest fantastiske mennesker, og bare, at det bliver rigtig sjovt. Og så glæder vi os bare til at komme op på scenen og optræde foran hele Danmark. Det kan jeg godt forstå. Pøj, pøj, knæk og bræk. Tusind tak. Så er det mere billeder.